spejder. Josefine rider vel og mærke ikke her ved mig. Det gør anden heller ikke. Men den næste her, hun gør. Og shit, en fighter. Hun stikker jer alle sammen. Også selvom hun er min. Falder af, slår sig, tuder, bløder lige lidt og siger, det gør ikke noget, Joel, fordi jeg har tit næseblod. Og så græder hun lidt igen, og jeg siger, vi skal lige have det tørret væk. Det gør ikke noget. Og er lige ved at kaste op i angst for at galopere, fordi at måske bukker den igen, når hun falder af. Og alligevel melder hun sig til ridelejr og vælger den selv samme pony, som jo ikke passer til pigen. Fordi det er en etterpony, og hun skulle egentlig have en træerpony. Men, og han er stærk, som en okse, men for pokker, hvor hun fighter. Og melder sig til tur og dressur, og vel at mærke også på udendørsbanen, selvom det er der, hun er ved at kaste op og få næseblod. Og var i galop, og var så stolt, og i går siger hun så til mig, ja, jeg har meldt over middel, og jeg kigger så på de forhindringer inde på banen, som er tæt på at gå hende hertil, ikke? Og jeg tænker, wow, kommer hun over det? I stedet for at melde sig i den lille konkurrence, vælger hun at melde sig i den store konkurrence. Og får to gumme, men bliver hudet igennem banen af de andre, og fighter bare for at blive bedre. Til jer.